Videoen her, den introducerer definitioner i MDR, som står i artikel 2. Den er lidt et svar på, at tidligere studerende har spurgt mig, om ikke jeg kunne lave en eller anden form for oversigt over alle de her underlige forkortelser og betegnelser, jeg har slynget ud i løbet af kurset. Og åbenbart ikke rigtig opdaget, at det findes allerede i MDR. Det står lige her i artikel 2. Så min intention her, det er lynhurtigt at gå hen over alle de her definitioner, og så bede jer om selv at læse artikel 2 grundigt bagefter. Allerførst, den første klausul i artikel 2, den omhandler definitionen af medicinsk udstyr. Den gennemgik vi sidste gang, så den vil jeg ikke komme nærmere ind på. Den har I styr på her. Men grundlæggende set igen, behandling eller afhjælp af sygdom, af handicaps, lave om på anatomi eller lignende, jamen det er medicinsk udstyr. Med mindre, at vi har at gøre med alle de her undtagelser. Så er der lidt en sær ting, som er det her med tilbehør til medicinsk udstyr. Jamen det er egentlig udstyr, som ikke selv er medicinsk udstyr, men som skal bruges sammen med medicinsk udstyr. Det kunne være fodpedaler, det kunne være fjernbetjeninger, det kunne være hovedtelefoner. De er jo ikke medicinsk udstyr, de bliver ikke medicinsk udstyr, fordi I bruger det sammen med medicinsk udstyr, men I skal stadigvæk sørge og sikre, at de lever altså op til de krav, I har stillet til det udstyr, der skal bruges sammen med. Så der er nogle særforpligtelser i den kontekst. Så har vi custom made og customized i klausul 3. Custom made udstyr, det er udstyr, som er lavet til én specifik patient, og som kun passer på én specifik patient. Jeg har et helt valgfag omkring, hvordan man laver for eksempel implantater og andet 3D-printet udstyr, der simpelthen passer præcis ned over en eller anden, i det her tilfælde patienten med en hoftelidelse. Det vil ikke passe på andre, fordi det er lige præcis den her deformitet, der er dækket ind her. Det er noget, som en læge skal påtage sig ansvaret for at sige, at jeg kan ikke lave en operation på den her patient, uden at jeg får lavet det her udstyr lige præcis til den enkelte patient. Det er custom made. Men masseproduceret udstyr, som er lavet på en eller anden industriel skala, og som bliver tilrettet til den enkelte bruger, for eksempel klassikeren, det er briller, det er ikke custom made udstyr. For eksempel, altså hvis I laver brilleglas og lignende, jamen så er de jo lavet til den enkelte med de synsfejl, man nogle gange har. De kan ikke bruges på tværs, men de er lavet helt standardiseret. Vi får lavet et brilleglas, så skal vi godt nok programmere en maskine til at slibe det, så lige præcis passer til den enkelte patient. Men det er lavet på absolut industriel skala med en industriel proces, så det er customized udstyr, det er ikke custom made udstyr. Og grunden til, at man går lidt op i det her, det er jo igen, at der er forskellige godkendelsesprocedurer for de her forskellige kategorier. Aktive devices, det er devices, der på en eller anden måde har en energiudveksling med kroppen. Det kunne være tyngdekraft, det kunne være røntgenstråling, det kunne være ultralyd, det kunne være kinetisk energi med fjeder og hydraulik, det kan selvfølgelig også være strøm. Jamen, det vil være at betragte som aktivt udstyr. Det er en helt sær kategori af klassifikationer, som vi kommer til næste gang. Og det interessante der nede i bunden, det er, at software, det er altså også et aktivt udstyr. Det har det altid været, det har det også været i MDD, men det giver nogle sjove komplikationer, som vi kommer lidt ind på næste gang. Implantater, det er sådan navnet, som antyder ting og sager, der går ind i kroppen og bliver der i en vis tidslængde. Normalt plejer vi at tænke på implantater som noget, der bliver der for evigt, altså det kunne være sådan noget som et hofteimplantat her, det skal jo ikke ud igen. Men hvis vi har noget udstyr, der egentlig er kortere varighed, det kunne være et centralt venekateter for eksempel, jamen så skal det placeres i kroppen, og det skal måske ikke være der så længe, men skal det være der i 30 dage eller mere, så er det betragtet som implantater i lovgivningsmæssig aspekt. Så vi snakker altså ikke over for, at det er implantat, vi skal bare over 30 dage, så regner vi det lovgivningsmæssigt for at være et implantat. Invasivt udstyr, det er så også udstyr, der på en eller anden måde skal ind i kroppen, det skal bare ikke blive der. Det kunne for eksempel være et sko som det her, vi kommer ned i lungerne og kigger lidt på, hvordan de ser ud indenfra. Det er jo stukket ind igennem munden, det er en naturlig kropsåbning, så det får en kontakt med slimhinden, men det går ikke det sted igennem væv. Så det er den mildeste grad af invasivt udstyr, vi kan have. Går vi lidt højere op, så vil det være noget, der går igennem, det penetrerer kropsoverflader. Det kunne for eksempel være udstyr til kikkertoperationer, altså hvor vi stopper noget ind igennem maveskinnet på en patient, for at kunne udføre en operation uden at skulle åbne helt op. Jamen, det går mere radikalt ind i kroppen, end noget, der går igennem kropsåbninger.
alle de her begreber, det er noget igen, der har at gøre med risikoklassifikationen, som vi kommer til næste gang. Så er der lidt omkring device-definitioner. Generiske udstyr, det er egentlig udstyr, hvor det er det samme, men alligevel er der en lille forskel. Det kunne fx være de her engangssprøjter, hvor jamen, grundlæggende set er den samme sprøjte, den er bare forskellige størrelse. Jamen, så kan de godkendes som en generisk device-gruppe, og så er det, jeg synes, ligegyldigt om det er en 60 ml sprøjte, eller det er en 10 ml sprøjte. De bliver godkendt præcis på samme måde hele vejen igennem. Så har vi en definition af engangsudstyr, altså noget, der er beregnet på at blive brugt til et enkelt individ gennem en enkelt procedure eller operation. Det skal også defineres, og det har noget at gøre med, at hvis man nu vil genbruge det her udstyr, det vender vi tilbage til lidt senere. Så er der det omkring falsificeret udstyr. Det var noget af det, jeg var inde på med China Export, altså udstyr, der på en eller anden måde ligner, at det skulle være CE-mærket, men som ikke er det. Det står der omkring her. Og det kaldes falsified devices. Så har vi det, vi kalder procedure packs og systemer. En procedure pack, det er egentlig en samling af udstyr, der lige er klar til en eller anden given operation. Det kunne være en skulderoperation eller knæoperation eller lignende. Jamen, så har man pakket de instrumenter og de puder og de, ja, det dele, der skal bruges til den operation. Det, der er lidt specielt her, det er, at de enkelte udstyr, de er givetvis, eller det skal de være, de er CE-mærket, de er godkendt, det er medicinsk udstyr. Men når I pakker dem sammen i en ny kombination, så kan det for eksempel være, at de skal steriliseres forskelligt. Det kan være, at de ikke må det samme osv. Og så skal I egentlig have et nyt CE-mærke på banen for at kunne godkende de her produkter. Så har vi et system. Jamen, det er egentlig en kombination af produkter, som kan være sendt sammen, men som også kan komme frem hver for sig. Jamen, hvis de skal slutte sammen for at kunne lave et eller andet specifikt, jamen, så handler det om at være et system, og så er der nogle komplikationer i den kontekst. Det kunne fx være den her sprøjtepumpe. Den leveres jo ikke med sprøjter som sådan. Det er nogen, som man selv fylder op på stallet og står på plads. Det vil sige, at det her det er en del af systemet. Den kan ikke rigtig fungere uden en sprøjte, men tilsammen så udgør de et system. Så har vi intended purpose, som igen udgør noget af det, I skal arbejde med som en øvelse i løbet af selve lektionen. Det er det første, I skal simpelthen fastslå som fabrikanter. Vi havde fødekarrene sidst. Er det her medicinsk udstyr? Det afhænger af jeres intended purpose. Er en EKG af medicinsk udstyr? Igen afhænger af intended purpose. Det er også noget, der styrer klassifikationen. Det styrer grundlæggende set alt, så det er det første, I skal definere. Typisk vil man som fabrikanter vælge at beskrive det her et sted, fordi man skal egentlig referere til det på tværs, men det er ret vigtigt, at det står præcis på samme måde alle de steder, hvor I skal bruge det, fordi man skal referere til det på tværs. Det, der er lidt vigtigt her, det er, at jeres intended purpose, den dækkes altså både af det, I skriver i jeres lovgivning, men også af, hvad I skriver på jeres label, i instruktionsmanualen, i salgsprocedurer eller andet salgsmateriale, og I skal også beskrive det i klinisk evaluering. Og det er derfor, det er rigtig godt at beskrive det et sted, og så bare holde sig til det. Men I skal holde en virkelig god klo i jeres marketingfolk, for at de ikke begynder at overdrive jeres effekt eller jeres sikkerhed, når de begynder at beskrive det, for det fanger altså også, når vi snakker om intended purpose. Så skal den kunne, hvad de siger, den skal kunne. Og det er det, der styrer klassifikationen, som vi gennemgår næste gang. Så er der en hel række klausuler omkring information på alle leder og kanter. Der er labels, det er det, der står på pakken med nogle symboler og med nogle fonts osv. Så er der brugsmanualen, det er jo hvordan og hvorledes man skal bruge jeres udstyr, den skal I også udforme og lægge ved. Den må også i de her dage gerne være elektronisk, så er der specielle foranstaltninger, I skal lave der. Det kan også være der, hvor man advarer om et eller andet, man ikke skal eller må. Så er den her Unique Device Identification, altså UDI, som er en kombination af noget Device Identifier, noget Production Identifier, der tilsammen bliver en UDI med noget humant læsbart og med noget maskinlæsbart osv. Det dækker vi også i en separat lektion senere. Så er der lidt materiale definitioner i klausul 16-21. Dem vil jeg ikke gå synderligt meget ind i. Men igen, nanomaterialer er kommet ind, så der er lidt forskellige definitioner af det. Der er også noget omkring biologiske væv, der er gjort inaktivt osv. Så er der en hel række definitioner omkring ydeevne og sikkerhed. Ydeevne eller performance, det er, hvor godt jeres device det kan opnå jeres intended purpose, som I selv definerer, hvad er.
Risikoen, det er så en kombination af, hvor hyppigt vil der forekomme skade, og hvor alvorlig vil den skade være. Det runder vi i en senere række af forelæsninger omkring risikostyring, det her begreb. Men det, der er absolut essentielt i forhold til udviklingen af medicinsk udstyr, det er, hvordan står de to mål med hinanden. Altså, hvor meget gavn, benefit kan I få, så er der op imod, hvor meget risiko er det forbundet med brugen af devices. Når I har gjort det så sikkert I overhovedet kan, så er der en eller anden form for rest eller residual risiko tilbage. Det er den residual risiko, I skal holde op imod, hvor godt I kan få det ved at bruge jeres device. Lad os nu antage, at I har lavet en eller anden super avanceret tånegleklipper, som har den uheldige konsekvens, at den altså dræber og en tredjedel af de patienter, den kommer i kontakt med. Er jeres benefit af at få klippet tånegle proportional med risikoen for at dø? Næppe, og så vil jeres device ikke kunne godkendes. Hvis vi går til medicinens verden, så kunne det være sådan noget som kemoterapi. Er kemo sundt? Nej, det er en del giftigt og dræber rigtig mange patienter hver eneste år. Men kræften, den skal kurere, den er værre og dræber absolut flere patienter. Så vi kan godt godkende noget, der er skaden i sig selv. Går vi til den medicinske device-verden, så for eksempel en røntgen eller CT-scanner, den giver ioniserende stråling, der kan give kræft. Må vi så selv bruge den? Jo, det må vi gerne, hvis bare vi har en begrundet mistanke om, at det, vi gerne vil afdække med den, det står mål med den risiko, vi påfører patienten. Så det er et nøglebegreb, benefit-risk ratio. Det skal I kunne til eksamen. Så var der omkring det her med placing on the market i service. Det, der er vigtigt her, det er, at det er altså ikke, når I begynder at tage penge for dem, at bordet fanger. Det er allerede, hvis I begynder at lave vareprøver til messer og deler dem ud som slik på en stand, eller hvad som helst, i samme øjeblik I har gjort noget som helst, hvor det er på markedet, jamen så gælder lovgivningen. Så det er vigtigt, hvis I for eksempel er ved at lave en klinisk undersøgelse og få det her label på, så at I ikke pludselig bliver påkrævet et CE-mærke, når I jo ikke har det endnu. Så har vi lidt omkring refurbishing og reprocessing. Det er egentlig, hvordan I tager noget udstyr, der egentlig var engangsudstyr, og pludselig gør det genanvendeligt. Der er meget udstyr i dag, der faktisk er ret dyrt og ret stort, som er engangsudstyr. Et klasse eksempel på det her, det er Ambu, som laver gastroskoper, altså kigger, der skal ned i mavesækken, som engangsudstyr. Der er kameraer, ledninger og hele materialet, det bliver smidt ud, når man er færdig med at bruge det en gang. Simpelthen fordi det er meget, meget svært at gøre det rent efter brug. Hvis der nu var nogen, der sagde, at det er næsten for dumt at smide sådan et fint fungerende device ud, når det kun har været brugt en eneste gang, det må vi kunne genbruge. Så må man faktisk gerne det, ifølge NDR. Man skal så også selv påtage sig ansvaret, selvfølgelig, fordi I har som fabrikant sagt, det her det er engangsudstyr. Men nu er der nogen, der siger, nej, det kan vi godt bruge igen. Det er ikke helt god latin på tværs af hele EU, det her, og det er faktisk en af de ting, der adskiller på tværs af landene. Man har lov til, ifølge NDR, selv som land at sige ja eller nej til, hvorvidt man tillader det her at ske på ens eget marked. Og det var faktisk også for nylig noget, man kiggede på inden for Danmarks grænser, hvorvidt vi ville tillade det eller ej. Så er der en af de mest centrale definitioner overhovedet i hele lovgivningen her, om noget, der stensikkert er eksamenstof. Nemlig MAIDs eller Manufacturer Authorized Representative Importers og Distributors. MAID eller MAID. Det er tilsammen det, man kalder økonomiske operatører. Så alle de her fire, det er forskellige økonomiske operatører. Fabrikanten siger næsten selv, det er vedkommende, der fabrikerer det, eller laver det. Med en lille undtagelse. Hvis I køber et eller andet no-name udstyr i Kina, og kommer jeres fine label på, så ville det være dejligt rart, hvis I kunne sige, jeg har ikke noget ansvar. Det er dem, der har lavet det i Kina, der må have ansvaret. Den dur bare ikke. Det er dem, der markedsfører produktet i deres navn, der er den juridiske fabrikant af udstyret. Hvad enten I har lavet det eller ej, så er det jer, der påtager ansvaret, hvis I kommer jeres navn på. Så var der også den der med, hvis I refurbisher, så påtager I også ansvaret som fabrikant. Autoriserede repræsentanter er lidt en særting ved EU. Hvis I er et japansk firma og gerne vil have jeres produkt på markedet i EU, så skal I have en lokal repræsentant inden for EU's grænser, en autoriseret repræsentant, som varetager de juridiske ansvar i forbindelse med opgaver under MDR. Så det er dem, man slår over i hovedet. Vi vil have nogle lokale, vi kan slå over i hovedet, hvis der sker et eller andet med produktet. De må ikke sidde i Kina eller i Langbordistan og hygge sig uden langt væk fra EU's grænser.
Så er der lidt omkring importører og distributører. Det er primært i forbindelse med forsyningssikkerhed, at vi kan finde frem til, hvem der end har importeret eller distribueret udstyr, så vi kan lave recalls, hvis det kunne være nødvendigt. Så er der den her overensstemmelse, har vi også snakket om lidt tidligere. Altså conformity assessment, det er at kigge jeres dokumentation igennem og se, om vi lever op til lovgivningen. Dem, der typisk gør det, det er en notified body, som er et eksempel på en conformity assessment body. Det kan også være de her tredjeparts laboratorier, der kalibrerer eller tester eller inspicerer udstyr. Og CE-mærket igen, det er jer som fabrikant, der indikerer, at jeres udstyr det er i overensstemmelse med lovgivningen. Og igen, al godkendelse foregår via dokumentation af devicet, ikke hvor godt det er, eller hvor kvalitetsbevidst det er, eller hvor fantastisk det performer, det er, hvordan I har dokumenteret jeres udstyr, der tæller. Så står der lidt omkring kliniske undersøgelser og kliniske evalueringer. Og kliniske evalueringer, det er indsamling af eksisterende data på sikkerhed og ydeevne. Det er hele formålet, vi laver dem her. Dækkes i en separat lektion senere, sammen med kliniske undersøgelser, som er det værktøj, vi tager i brug, hvis ikke I kan finde nok. Det vil sige, hvis I gennemgår alle mulige litteraturstudier og indsamler alle de videnskabelige artikler, I kan finde, men der er et eller andet aspekt omkring sikkerheden eller ydeevnen, I ikke kan finde data på, så må I selv finde dem gennem en egen, et eget forsøg. Hvis I bruger noget udstyr i den forbindelse, så vil det være vigtigt at komme den her label på, I viste tidligere med investigational device, så vi ikke er blevet pludselig fanget i, at vi har et eller andet udstyr på markedet, vi påstår, der er CE-mærket, men som egentlig bare er med i en undersøgelse. Alt det her, det skal planlægges i forhold til en masse ting, som ST'erne får dækket igennem MTV-faget. Klinisk data, jamen det er data, der omhandler sikkerhed og ydeevne, enten ved gennem en klinisk undersøgelse af de direkte berørte device, eller andre kliniske studier i den videnskabelige natur, som er ekvivalent med jeres udstyr. Det kunne også være noget med, hvordan man bruger udstyret eller lignende udstyr. Og det kan også være information, I indsamler fra jeres postmarket surveillance, og i særdeleshed den her postmarket clinical follow-up, hvis det er tilfældet. Postmarket surveillance, det var det her, hvor I overvågede markedet efter, at I har sendt jeres udstyr derudad, så I sikrer jer, at det stadigvæk er sikkert at bruge, at det ikke pludselig har en eller anden risiko, I simpelthen ikke havde opdaget, da I producerede det. Og det skal I altså indsamle kontinuert, og det kan godt være, at I bliver nødt til at lave nogle corrective or preemptive actions, CAPA, som vi også runder senere i kvalitetshøj med. Market surveillance, det er så typisk Lægemiddelstyrelsen, der skal overvåge og tjekke, at devices de fungerer. Så de skal også ud og lave checks på jer som fabrikanter, og se, at de faktisk har styr på jeres dokumentation og lovgivning, at Notified Body også gør de opgaver, de skal gøre, osv. Skulle det ikke være tilfældet, skulle der ske et eller andet ubehageligt, det kunne være en lav ende skala, altså at der bare sker et eller andet ikke rart, så er det en ting, men hvis det nu er noget virkelig alvorligt, hvor der kunne være død eller permanente skader på en patient, jamen så er det jo en anden alvorlig hændelse, som skal indrapporteres noget hurtigere til de relevante myndigheder, læs Competent Authority. Og serious public health threats, det er sådan en ultimative del, altså hvor der virkelig er en umiddelbar risiko for død eller alvorlig beskadigelse af en person eller mange personers liv og helbred. Der begynder vi op på en helt alvorlig skala, og der er altså inden for et par dage, at vi skal til at advisere Competent Authorities om, at vi bliver nok nødt til at gøre noget her, fordi der er noget helt galt med vores device. Hvad skal vi så gøre ultimativt set? Jamen, der er en masse af dem her, hvor vi enten recaller eller withdrawer eller laver andre former for handlinger, der siger, hov forresten, I må kun bruge det her udstyr, hvis I husker at kalibrere det forinden, eller I må ikke rengøre det her udstyr med det her middel, eller hvad ved jeg. Helt op til atombomben, recalls, som er lidt det ultimative, det I virkelig ikke har lyst til. Men det kan være nødvendigt, hvis jeres udstyr virkelig, virkelig performer skidt, at man simpelthen siger, ved du hvad, det udstyr skal væk, og alt andet udstyr, der er på markedet i samme kategori, det skal også tilbagekaldes. Det er voldsomt dyrt, og det kan virkelig være ruinerende for en virksomhed at skulle ud i det. Det har man ikke lyst til. Så var der til allersidst omkring harmoniserede standarder og common specifications. Det har vi rundet lidt tidligere. Harmoniserede standarder, det beror egentlig i, at man specificerer i
standarden, hvilke nogle general safety and performance requirements, man er i overensstemmelse med, hvis man følger standarden, og hvilke nogen, der er nogle uoverensstemmelser med. Det gør man typisk ved at komme nogle annexer i standarden, og så bliver den harmoniseret. Det runder vi lidt senere, hvad det går ud på. Det bliver ikke lov, det er kun guidance. Man kan ikke blive dømt for ikke at overholde en eller anden standard, men der er mange notified bodies, der kræver, at de overholder de her anerkendte standarder, og dem runder vi en hel del af i kurset her. Der er ikke så mange til MDR, der er rigtig mange til MDD, men de er på vej til MDR også. Så har vi Common Specifications, det er så supplerende lovgivning. Det her det er altså lov, det skal I overholde, hvis de er der. Det kunne komme til at dække de her aspekter. Den eneste, der er kommet nu, den omhandler lige pludselig det her rate processing og engangsudstyr, hvor der var nogle uklarheder i lovgivningen, og så har EU-kommissionen så kommet en Common Specification på, der præciserer, hvad der er på spil der. Det var definitionerne. Kast jer over artikel 2 i MDR og læs den grundigt igennem, og her er i hvert fald noget hjælp og guidance til at forstå alle de underlige begreber, der bliver nævnt.